Hej alle sammen. I dag der er jeg på Islands Brygge. Jeg ville ønske, jeg kunne sige Amager, men jeg føler ikke, det er Amager. Men nej, jeg er på Islands Brygge i dag, og det er jeg, fordi at, jeg ved ikke, om I så Politikken, lavede sådan en liste over 50 boller med ost, så den bedste i København. Jeg er ikke på den bedste, men jeg er på en af dem, der fik 5 ud af 6 stjerner, der hedder Andersen Bakery. Og jeg har gået forbi den mange gange, men jeg har aldrig turde at gå ind. Mest fordi det er sådan noget japansk fusion. Og ikke, altså ikke for at være racist, men jeg ved bare ikke, hvor meget japanere ved om boller med ost. Men jeg læste på skiltet derovre, at det er åbenbart en, der i 50'erne kom over til Danmark. Og så virkelig kunne lide vores, altså måden vi laver brød og sådan noget. Og så tog han tilbage til Japan, og så kom han tilbage, og det var en ret vild historie. Men jeg tænker, jeg skal prøve den. Den ser sådan her ud. Jeg har ikke så meget at kommentere, men den dufter virkelig godt. Det vil jeg give den. Det er sådan her, den ser ud. Okay. Hvordan er lagt lidt sjov. Den kostede 46 kroner, så lidt dyr, men lad os se, hvad den kan. Wow, den er god. Den er lidt tør bollen, men jeg er også lidt sent på den. Jeg tror måske, hvis den kom lidt tidligere, vil den være lidt bedre. Osten er god. Den har sådan lidt en dybde. Og meget fedtet, hvilket er meget lækkert. Altså det bliver ikke bedre end sådan brød, og så bare fedt på. Sådan fedtet ost. Så lige en bid for at være helt sikker. Der er måske lidt for meget smør, men ja, det er okay. Men ja, nej, altså grunden til, at jeg også lavede den her video, det er fordi, jeg vil lidt random en ting i forhold til BMO'er, som man kalder dem. Og det er, og jeg forstærker det ligesom med den her video, men Politikken har ligesom lavet den her liste. Og så er det sådan, wow, prøv at se, vi spiser BMO'er i København. Og man hører flere, hvor sådan, jeg så endda Hovedstadsbladet i Finland lavede en video om, hvor meget folk elsker BMO'er i København. Hvor det er sådan, ja, altså folk i København og resten af Danmark kan godt lide boller med ost. Men det er jo ikke rigtig en ting, eller det er sådan, det har vi gjort i lang tid. Vi har mange køer, vi har et stort landbrugsfolk, så selvfølgelig er der meget ost. Og så spiser man det til noget, så er det brød, og så noget smør på, fordi det kommer også fra køer. Altså det er sådan lidt, jeg er bare svært ved at forestille mig folk i sådan Japan være sådan, prøv at se, hvor mange nudler vi spiser. Eller folk i Nigeria være sådan, prøv at se, hvor meget fufu vi spiser. Eller sådan. Jeg tror bare ikke, der er andre kulturer, der ligesom tager noget så basalt, som det de spiser konstant, hvilket giver god mening. Og så gør det til en ting. Det er jo ikke rigtig en ting, at folk spiser boller med ost i København, for det gør man resten af Danmark. Fordi vi er et landbrugsfolk, så det giver god mening at spise sådan en her, når man er lidt sulten. Og jeg forstærker det med den her video. Ja, det gør jeg, men stadig det en spøjs ting at tage noget, som er så normalt, som at vi spiser. Og en ting var, hvis det var noget virkelig unikt, vi spiste. Altså, det ved jeg ikke. Sådan, i Island spiser de sådan noget tørret haj. Fair nok. Det er der ikke andre, der gør. Den får I. Men boller med ost, når man er landbrugsfolk, giver lidt sig selv. Og det er måske lidt den her sådan selvkørende, sådan, prøv at se, hvor vildt det er, vi spiser boller med ost, hvor det er sådan. De spiser også ris i Kina, men jeg tror ikke i Kina, at de er sådan, prøv at se, hvor meget ris vi spiser i Kina. Altså sådan, ja. Sorry, det var en virkelig dårlig rant, men og jeg bidrager også til den, men whatever. I forhold til bollen, altså jeg tror kun, jeg vil give den 3 ud af 5 ninjaer, fordi det er en japansk bageri, så den får ninjaer. 3 ud af 5 ninjaer. Altså jeg tror måske, den kunne have været en 4, hvis jeg var kommet lidt tidligere, og bollen ikke var så tør. Men den er ret tør, og smøret synes jeg måske også er lidt for meget. Men osten er virkelig god, og bollen er også god. Den er bare lidt tør. Jeg tror ikke, jeg har mere at sige, men tak for, at I lyttede. Ret kedelig video det her, men håber, I tilgiver mig. Ha' det godt. Nyd sommerferien. Den er snart ved at slutte, så få lige det sidste sæson med, inden I skal arbejde igen og alt det der. Så vi ses.